Yes. Hej, mit navn det er Lav. Og mit navn det er Kasper. I dag vil vi gerne tale lidt om spaghetti western. Perioden får sit helt store gennembrud i 1960'erne. Grunden til dette gennembrud, det var, at italienske producenter som Sergio Leone og Sergio Corbucci gjorde genren til en succes. Filmene blev lovløse og på den måde populære. Det vil sige, at der var mangel på en egentlig helt. Samfundet, der blev beskrevet, var sygt, og folk handlede ikke ud fra nogen egentlig moral, men udelukkende for egen vindings skyld. Derudover var spaghetti western også billigere at producere, i og med locations lå i lande som f.eks. Spanien. Det spanske landskab var rigtig gavnligt for filmen, i og med det tit mindede om den meksikanske ørken. Det gjorde også de rigtige western forsvandt og blev upopulære efter spaghetti western tog over. Vi vil nu komme ind på to legender inden for spaghetti western. Producent Sergio Leone og skuespilleren Clint Eastwood. Clint Eastwood blev kendt på grund af spaghetti western. Det var Sergio Leones ære, at Clint Eastwood slog igennem som skuespiller. Kendetegnende og det, der var det karakteristiske i Sergio Leones film, var på grund af heltens unlike look. Leone pustede liv i nogle figurer, der for længst var blevet til karikaturer. Derudover brød Leone også måden at lave western på, hvor han havde mindre fokus på landskabet. Landskabet blev altid hyldet i amerikanske westernsfilm, men Leone havde langt mere fokus på lange close-ups. Det har vi et eksempel på, som vi nu vil vise i en close-up film. Noget, jeg kan gøre ved det. Nej. Yes. På mange måder er Leones film også mere realistisk end amerikanske western. Det er en meget beskidt og støvet verden. Fluerne summer, og mændene er ubarberede og svedige. De bøvser og prutter højlydt, som er til for den hyperrealisme seer. Et andet kendetræk ved Leones film er musikken, som stammer fra Ennio Morricones. Og her har vi et eksempel på måske en af de mest kendte. Nu går vi fra Sergio over til Clint. Måden man husker Clint Eastwood bedst er på ham med ponchoen og en cigar i munden. Fra filmen før, som et eksempel på musikken, så vi også Clint Eastwood og cigar. Derude beskriver billederne også meget godt, hvad der menes med, at han altid har cigar i munden. Sidst og ikke mindst har Clint Eastwood medvirket i 3 af Sergio Leones film. Her er der en lille film om, eller en tribute til Clint Eastwood. Couple steps back. Og her ser vi også lidt af kendetegnene med cigaren. Nu har vi så valgt at lave en shot-to-shot analyse fra en af de her skudscener, som vi har valgt at kalde The Shootout.
Det er fra filmen The Good and the Bad and the Ugly fra 1966. Personerne i scenen, som vi har valgt, er meget svedige og beskidte, og det er også måden, Leon typisk laver sin film på, som vi var inde på tidligere. Derudover har vores personer også meget skæg, hvilket også er med til at symbolisere den her form for beskidthed. Lyden er reallyd samt forstærket reallyd, både i skudepisoden og hvor han falder ned i graven eller hullet. Der er ingen underlægningsmusik i det vi har valgt. Lyssætning. Naturlig belysning. Farverne er matte. Ingen pangfarver. Perspektiv. Hånd og pistol i perspektiv. Og baggrunden er uskarp. Der er close-up på pistol og hånd. Lyssætning. På billede 2 er lyssætning naturlig og en smule skygge fra hatten. Close-up på skurk 1's øjne og næse fra et normalt perspektiv. Indstilling 3 og 4 er bygget op sådan ensartet ligesom toeren, bare med andre personer, hvor der krydsklippes flere gange mellem personerne. Indstilling 5. Meget klare farver, men stadig matte og naturlige. Normalt perspektiv, close-up på en hånd og pistol. Indstilling 6. Der klippes til en anden hånd, hvor billedkombinationen er bygget op på samme måde som indstilling 5. Indstilling 7 og 8, eller 7, close-up på øjne og næse, lys stadigvæk naturligt og mat og stadig skygge fra hatten. Indstilling 8, der klippes til hånd og pistol, hvor der er close-up anvendes stadig naturligt lys. Indstilling 9. Vi ser skurk 2 i et normalt close-up perspektiv. Han ser nervøs ud, men med naturlig mat lys. Indstilling 10. Close-up igen, hvor der er meget baggrund på billedet på grund af hånden er i bevægelse. Baggrunden er stadig lidt sløret, men billedet kommer til at virke stort. Indstilling 11. Halvnær/halvtotal, stadig naturlig lys. Baggrunden fylder meget i billedet, og landskabet kommer til at virke stort. Indstilling 12. Super total billede, lys, naturlig farve. Stenene lyser op, meget iscenesat. Indstilling 13. Total billede af en mand, der falder i graven, hvor farverne også er meget lyse og klare. Indstilling 14. Halvnær billede, meget lys, meget matte farver. Farverne hænger godt sammen og bidrager til en forståelse af location. Indstilling 15. Går igen fra indstilling 11. Halvnær, halvtotal, stadig naturlig lys. Baggrunden fylder meget i billedet, og landskabet kommer til at virke stort. Indstilling 16 går igen fra indstilling 14, hvor der er meget lys, meget matte farver. Farverne hænger godt sammen og bidrager til en forståelse af location. Indstilling 17. Nær, meget oplyst farve. Farven er meget kedelig og grå. Indstilling 18. Går igen fra indstilling 11 og 15. Halvnær/halvtotal. Stadig naturlig lys. Baggrunden fylder meget i billedet, og landskabet kommer til at virke stort. Indstilling 19 går igen fra indstilling 17. Nær, meget oplyst farve. Farven er mere kedelig og grå. Indstilling 20. Et totalt billede. Igen er farven meget dystre og grå, oplyst af solen. Indstilling 21. Går igen fra indstilling 14. Halvnær billede. Meget lys, meget matte farver. Farverne hænger godt sammen og bidrager til en forståelse af location. Indstilling 22. Nær, ansigt meget klart. Baggrunden er en smule sløret, meget naturlige farver. Indstilling 23. Traveling, hvor man ser en halvtotal ånd ender op i en nær. Stadigvæk naturlige farver, godt oplyst. Indstilling 24. Halvtotal, man kan kun se personens ben. Der er røg i forgrunden, og der er meget gråt og lyst farvemæssigt. Indstilling 25. Går igen fra indstilling 14. Halvnær billede. Meget lys, meget matte farver. Farverne hænger godt sammen og bidrager til en forståelse af location. 26. Indstilling 26. Går igen fra indstilling 14. Halvnær billede. Meget lys, meget matte farver. Farverne hænger godt sammen og bidrager til en forståelse af location. Indstilling 27 går igen fra indstilling 24 halvtotal. Man kan kun se personens ben, der er røg i forgrunden, og der er meget gråt og lyst farvemæssigt. 28 slutter af med et halvnær billede, hvor farven er stadig naturlig, men baggrunden er ikke lige så sløret som før i klippet. Som afslutning har vi valgt at tage en westernfilm, som er helt up to date. Netop Django Unchained, som er en af de mest hypede film i længe.
Filmen har fået 8,6 på IMDb og har vist sig at være en succes. Dette betyder jo også, at westernfilm stadig er populær. Django Unchained hører ikke under spaghetti westerns, men bare under almindelige westerns. Tak for denne gang, og se med næste mandag. Tak.